Hej, jeg hedder Louise. Jeg er uddannet klinisk diætist og ejer firmaet Diætpiloten. Jeg dyrker triathlon og løber Nordic Race, kører primært halve Ironmans i forhold til triathlon. Det, I skal til at se nu, det er min kosttilskudspakke, det vil sige, hvad for nogle kosttilskud tager jeg, hvorfor og hvornår. Det vil jeg guide jer igennem. Det første kosttilskud, jeg tager, det er den, der hedder BodyMin. Det er en multivitamin, og den tager jeg simpelthen for at være dækket 100% med vitaminer og mineraler. Jeg tager 2 styks, som dækker mit behov. Det, du skal være opmærksom på, det er, at hvis du drikker kaffe om morgenen, så vent med at tage din multivitamin til om aftenen, medmindre du også drikker kaffe der. Hvis du drikker kaffe sammen med dit kosttilskud, så risikerer du, at du ikke optager lige så meget jern, som du skal. Jern er i forvejen rigtig svært at få nok af, så vent med at tage din multivitamin til, du ikke har drukket kaffe i et par timer. Dernæst så tager jeg en D-vitamin. Det er simpelthen for at være dækket med de 10 mikrogram, som er anbefalet på daglig basis. Hvis du ikke spiser fisk eller er voldsomt meget ude i solen, så kan et tilskud D-vitamin altså være med til at gøre, at du ikke er så træt om vinteren specielt, og gøre, at din muskel- og knoglevækst fungerer, som den skal. Derover så tager jeg omega-3. Omega-3 og 6, det er noget, kroppen ikke selv kan danne, og det vil sige, at det skal vi have tilført. Hvis du ikke spiser nok fisk, så er det ekstra vigtigt, at du tager det som et tilskud. Hvis du spiser en del fisk, som jeg gør, så tager jeg 2 styks til morgen- eller aftensmaden. Hvis du overhovedet ikke får fisk, så tag op til 6 tabletter om dagen. Når jeg så skal til at træne, så kan det nogle gange godt være lidt hårdt at komme afsted, hvis man er lidt småtræt. Og derfor så bruger jeg et pre-workout-produkt fra Bodylab. Den her, den er low carb, det vil sige, der er ikke rigtig nogen kulhydrater i. Der er BCA, som er forgrenet aminosyre, og så er der koffein. Hvis du er meget koffeinsensitiv, så kan du tage det, der svarer til en halv dosis, og blande op i et glas for eksempel, inden du skal ned og træne. Rør det godt rundt, og så drikker du det. Hvis du ikke er specielt koffeinsensitiv, så kan du sagtens tage en hel måleske og drikke det, inden du skal ned og træne. Drik det cirka et kvarter til 20 minutter, inden du skal afsted, og så går træningen en del lettere. Det gør altså, at du ikke bliver så udmattet under træningen, og så kan du altså præstere bedre. Derudover, når jeg træner på tom mave fra morgenstunden, det kan være, at jeg skal ud og løbe en tur, eller jeg har et træningspas oppe i fitnesscenteret, så tager jeg det, der hedder BCA. Det er forgrenet aminosyre, og det gør simpelthen, at når jeg træner på tom mave, så nedbryder jeg ikke den muskelmasse, som jeg gerne skulle oparbejde. Det jeg gør, det er, at jeg tager 15 gram BCA, fordi det er der, du har bedst effekt af selve de forgrenede aminosyre. Dem kan du drikke inden. Du kan også putte dem i din dunk, mens du træner. Der vil du få den fulde effekt af den. Når det nu en gang imellem er varmt i Danmark, så tager jeg dem, der hedder Hydro. Det er med koffein, så når jeg har nogle rigtig lange cykelpas eller løbepas, eller ved, at der er rigtig varmt oppe i mit fitnesscenter, så putter jeg simpelthen sådan en brusetablet her i min dunk. Den indeholder også C-vitamin, og det gør også, at jeg ikke bliver så udmattet undervejs i min træning. Det kan man få i forskellige smage. Jeg har den, der hedder citrus, orange og frugtmix, og den blander jeg på kryds og tværs, det kan man sagtens. Når jeg så er færdig med at træne, så tager jeg en proteinshake. Og det er en scoop, det er 30 gram, som jeg simpelthen blander i min mixer derhjemmefra. Så fylder jeg vand i, når jeg er færdig med at træne, shaker den godt og drikker den efter min træning. Min personlige favorit, det er den, der hedder Vanilla Milkshake. Og den bruger jeg faktisk også i proteinpandekager eller blander den op i en skyr. Det er ret lækkert. Når jeg så er på farten og har travlt, så kan jeg godt finde på at spise en proteinbar. Det her det er minimumudgaven, det vil sige, at der er ikke noget tilsat sukker. Derudover er den rig på fiber, og det gør, at den er rigtig, rigtig godt mættende mellemmåltid, eller hvis du har meget travlt, en form for frokost en gang imellem. Det her det er min personlige sammensatte kosttilskudspakke, og jeg vil anbefale den til dig, der træner, og gerne vil have det fulde udbytte ud af din træning. Jeg håber, du synes, det var brugbart, og tak fordi du så med.